Hej, jeg hedder Lise. Jeg er overinspektør her i den fynske landsby. I går der skulle vi have haft ulddag på museet, hvor vi ville have klippet fårene og fortalt lidt om, hvad man brugte ulden til. Den anledning vil jeg nu bruge i stedet til at fortælle lidt om, om fåret som husdyr og hvad man egentlig brugte det til i 1800-tallet. Men først så vil jeg lige sige, og det kan I jo se med selvsyn, at vi har altså klippet fårene, selvom I ikke var her til at se på det. Også i 1800-tallet blev fårene klippet her i april måned. Først blev de vasket, så ulden ikke var så beskidt. Og nogle steder så brugte man også at vaske sengetøjet i det her forårvand bagefter. Og nogle gange så skete det også, at pigerne selv tog et bad i forårvandet. Det er fordi det lanolin, der var tilbage i vandet, når man havde vasket fåren, det var godt for huden. Lugten kan man sig selv forestille sig. Når fårene var blevet vasket, så blev de tøjret et eller andet sted, hvor de ikke blev alt for beskidte igen, og så var det tid til selve klipningen. Det foregik med en forårsaks som denne her, og det var kvindearbejde. Mændene blev dog tit kaldt til hjælp for at holde fast på fårene, som ikke altid var lige så begejstrede for situationen. Så havde man altså det færdige uldklippet af, men derfra var der lang vej til, man kunne tage uldstrømper på eller tage en uldtrøje på sig. Men det må vi tale om på et andet tidspunkt. Man har holdt får i Danmark helt tilbage til oldtiden, og det har været et gavnligt husdyr. Ligesom med alle de andre husdyr, man holder, så er det jo ikke kæledyr, man har med at gøre her. Det er nogle dyr, man holder for at bruge. Man sagde faktisk i 1800-tallet, at fårene var de dummeste, men også de gavnligste husdyr. Og de gav meget gavn til den bonde, der holdt dem. De gav selvfølgelig uld, de gav mælk, de gav lam, de gav tælle til lys og til sæbe. Deres tarme brugte man som strenge på rokken. Gødningen var god ude på markerne, så der var mange gode ting. Til allersidst blev de slagtet, og så blev de spist, så man kan sige, at man brugte hele fåret. I morgen så skal vores får på græs. Nu er det varmt nok i vejret, til de kan klare det. Og i gamle dage, der var det også i april, man sagde, at fårene kom på græs. Det var forårsmåneden, så vi kan lige nå det, inden det bliver til maj. Nogle gange så brugte man dengang at svøbe lammene i sengetøjet, eller lægge dem tæt på kakkelovnen, så de havde større chance for at overleve. Men vores lam er altså stærkt og i fuld firspring, så den skal sagtens klare sig uden at blive svøbt i olmerdusdynerne.